Lige nu står vi i en situation, hvor vi er på vej til at skifte vores bloktilskudsbaserede økonomi ud med en råstoføkonomi. Der kan du se, hvad jeg sagde. Rationelle argumenter virker på rationelle vælgere. Det vi skal holde os for øje, det er, at når vi skifter fra bloktilskud til råstoffer, så får vi gennemsnit... Hold den seriøse linje. ...et bedre afkast. Men det svinger meget. Det er derfor meget vigtigt, at vi laver en råstoffond, sådan at vi kan dæmpe svingninger. Folk kan ikke forstå det der. Sig der noget. Smil lidt for pokker. Sht. Når vi har dæmpet svingninger... Snak dig om noget, folk kan forholde sig til. Hold nu mund. Kaffe og skibskiks. Jeg kan ikke stå her og tale om araberkaffe og skibskiks. Vi skal derfor sørge for, at grønlandske supply-skib kan levere skibskiks til bordplatformen. Skibskiks. Skibskiks.